Husk nu lige, at der også er Mr. Lame App merchandise, og det er altså inde på Geeks hjemmeside, og så hopper man bare ind under, ja, der er link nedenunder, så det behøver jeg ikke engang at fortælle, og du kender det sikkert allerede. Men I skal også lige vide, at det her det er altså noget, jeg ved ikke, hvad der sker lige nu, men det bliver altså lige revet væk lige pt. Så hvis du godt kunne tænke dig noget af det her, så skal du altså bare skynde dig ind. Der er altså både hoodie til 399, Mr. Lame App 10, som jeg selv bærer ret meget om, det er fordi jeg aldrig rigtig godt med, tror jeg. Det er lige meget 249 kroner, og så en kop til 139. Jeg bad jer om at ramme 500 likes på en video, og så vil jeg lave en video om Pet Simulator, om hele min udvikling i Pet Simulator. Jeg bad om 500 likes. Kunne I finde ud af det? Om I kunne? I ramt langt over 1000, bare fordi jeg bad om det. Alle de andre videoer, de ligger lige en lille smule under 500. Så allerede nu, der ved jeg, at I kan. Så tryk lige på like-knappen. Allerede inden den her video går i gang, tryk lige på like-knappen og vis, hvor sej du er, fordi du har lige vist, at du har glemt det alle de andre gange. Tryk lige på like-knappen. Tak. Super sejt. Hvor er du god. Nå, det vi skal i dag, vi skal lige over kigge på en opdatering over i My Restaurant. Fordi der er altså sket noget, og jeg tror, nogle af jer har måske set det. Men den er altså blevet ret fed. Og hvorfor er det, at Preston han kan lave en opdatering derover, når han ikke kan lave det i Pet Simulator? Det snakker vi meget mere om i den her video. Derudover så har jeg fundet en lille fejl, som gør, at jeg kan stå og tjene penge uendeligt i My Restaurant. Så prøv lige at kigge videoen hele vejen til enden, så du finder ud af, hvad det er, der er sket, for at det her det kan ske. Okay, prøv lige at se noget vildt her. Udover, vi kommer lige til at kigge lidt mere på den her opdatering, og for mange af er det sikkert ikke en opdatering, fordi jeg har bare ikke lige haft spillet det i noget tid. Men nu får vi lige alle dem hen. Men prøv at se her, jeg har fundet en lille fejl, og det er altså ikke en, jeg ved, hvordan jeg skal genkalde, men julemanden, han står simpelthen her og har stået her i 10 minutters tid. Og han har ikke flyttet sig, han står bare og dropper gaver. Det er altså en vanvittig fed måde at så tjene penge på. Plus det julemanden han gør, det er, han lokker jo andre til. Men jeg ved ikke, om han også lokker de der små nisser, elves, til. Fordi at det ser ikke ud som om, der kommer flere. Så den har jeg ikke lige grejet helt. Men der står han i hvert fald og dropper gaver. Og så skal jeg bare lige være sikker på ikke at forsvinde. Og jeg er faktisk lidt ræd for at gå ovenpå. Fordi hvad nu, hvis jeg kommer ned, og han så lige pludselig er gået igen? Det er altså ret mange penge, jeg kan tjene. Jeg forsøgte at optage en video i går, som så endte med at være fuldstændig skrald på grund af lyden. Og der fik jeg faktisk brugt alle mine penge, og jeg havde næsten 2 millioner. Så det at have ham til at stå her, og jeg simpelthen bare står og samler ind igen og igen og igen, det er altså en lækker lille detalje. Men vi kommer til at kigge på i den her video, det er selvfølgelig opdatering, og så kommer vi til at kigge på noget af det, jeg ellers har fået lavet ved min restaurant. Og så se, hvor langt at vi ellers er nået. Fordi det, vi gerne vil i det her spil, det er, at vi jagter selvfølgelig leaderboard, som vi altid gør. Men vi skal jo også bare hygge og have det sjovt, for jeg tror, der er rigtig lang vej til leaderboardet. Det kan vi se, når vi lige render rundt og kigger på opdateringen herinde. Jeg skal lige se her, har jeg ikke mulighed for at købe noget staff? Det mener jeg her. Det har jeg. Sådan. Okay, der var også næsten 100.000. Hvad med... Nej, der var ikke noget. Okay, men tjener har vi i hvert fald brug for. Den får vi lige samlet ind der igen. Ej, det var nok ikke 90.000, men vi fik samlet en del ind. Bliver du bare stående der i jul? Sig lige til, hvis jeg skal hente noget til dig, ikke også? Det er... Ja. Jeg kigger lige ovenpå, og så ser vi lige, om der er gang i den hele vejen rundt. Fordi anden sal, den ser sådan her ud. Og den har det altså med, og når der bliver annonceret osv., så ser det altså ret godt ud. Tredje... Der kom en ny julemand ind i restauranten. Nice. Lad os håbe, der er nogen fejl. Tredje sal... Ja, den skal lige ryddes op i. Prøv lige at se, hvor meget udnyttet plads der er heroppe. Det er altså simpelthen bare for dumt, når nu det vi skal, det er, at vi skal have servings, og vi skal have penge. Og vi skal have penge, så vi kan få servings, og vi skal have servings, så vi kan få penge, osv. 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 Vi hopper lige over på femte sal her. Og så ser vi lige, hvordan det ser ud heroppe. Okay, der er simpelthen en julemand, der er landet heroppe, ser det ud til. Det må være ham den seneste, der kom til. Eller hvad? Ja, han har lige sat sig derovre. Kan du ikke også lige droppe lidt flere gaver? Det kunne ikke være nice, hvis du lige droppede lidt flere gaver. Hallo julemand. Julemand. Okay. Der kommer en. Nej, der kommer ikke nogen. Nå. Skide hul i det, som man siger. Lad os lige prøve at kigge på 6. sal. For 6. sal, det var det, jeg fik bygget sidst, hvor I sad og kiggede med. Og så i den video, der skulle have været ude i går, men som simpelthen endte med at være fuldstændig skrald, der fik jeg simpelthen 7. etagen på her. Prøv lige at se. Og det er så det, jeg godt vil vise jer. Det er, i den seneste opdatering, der er så kommet nogle nye møbler. Og de passer jo bare... der ligger penge lige der. Dem tager vi altså lige. De ligger altså bare og venter på mig. Og det var altså det, jeg brugte alle mine penge på. Det var at få indrettet den her etage med de nye møbler. Fordi den er altså virkelig lækker. Prøv lige at se, hvor lækker det er. Sammen med de her kirsebærblomster.
Altså, der er ikke noget at sige til, at den her etage, den er blevet så populær. Men det er så også nogle dyre møbler, der netop er kommet. Vi kommer lige over i shoppen lige om lidt, og så kigger vi på nogle af de andre ting, der ellers er kommet i den opdatering. Lad os lige gå ned og se, om Julie, han stadigvæk står her. Det gør du! Ej, jeg ser alle de lækre gaver, du har skaffet til mig. Altså, tør vi godt gå over i shoppen, når nu at han står der og ser så fint ud? Tør jeg godt gå i shoppen? Kan du lomme, at du bliver her? Okay, han sagde ja. Okay, så se de shoppen her. For det første, så one permanent. Ja, tak. Da skal vi lige se, om det virker, fordi jeg ved, at jeg følger. Men der var nemlig en fejl i går, da jeg ville vise det. Lad os se. Nej, det bliver ved med at sige, at jeg ikke følger, men det gør jeg altså. Hallo, Build Into Games. Nu skal I lige tage jer sammen. Og spørgsmålet er, skal jeg lige prøve uden snappel af, og så bare skrive Mr. Lameape. Failed. Ja, så den virker ikke helt. Men ja, vi kommer lige tilbage til opdateringen lige om lidt. Men prøv lige at se her, hvordan den er delt op nu her. Den er delt op i forskellige fløje, og så ovenikøbet i en over- og underetage. Og herover der er altså alt det her luksus noget, hvor du kan sælge dine items, men du har også mulighed for at få Robux og få købt nogle ting, der kan gøre noget ekstra for spillet. Men prøv lige at se, så har man sagt, at hernede af, der ligger der alle de her stoves, altså hvad hedder det, ovne, og der ligger opvaskemaskiner osv. Og så er der så nogle deals, der ligger herover. Hvis vi render over i den anden etage, ikke anden etage, over i den anden fløj, så har vi altså lidt møbler. Og der kan du se, det her, det var det, jeg havde sidst og brugt. Men der er så lige kommet penthouse chair og penthouse, table til. Men der er også kommet futuristic. Og de er fede, men det er ikke lige mig. Og så er der selvfølgelig stadigvæk pirat og gamer og royal og alt det der. Så det er altså virkelig lækkert. Og i den forbindelse, så har man altså også udvidet, og så sagt, der er penthouse counter, og der er futuristic counter. Der er lige kommet en celebrity over i, det skal vi altså lige over se. Vi hopper lige over. Kan jeg gøre det? Skal jeg så gøre sådan der? Okay, så hopper vi. Og så teleporterer vi ned. Jeg skal ned. Hallo, jeg skal ned. Sådan der. Vi kan lige tage lidt fra pengetræet. Er der ikke noget pengetræet? Pengetræet? Der er ikke noget. Hey, Jule, han er her nu. Sådan, Julemand. Sådan. Ej, vi skal aldrig ud af det her spil. Nu skal vi stå AFK i et par år, så han bare kan stå der og droppe gaver, og så næste gang jeg kommer ind, så skal jeg bare høste penge. Nu, jo, der var kommet en celebrity et eller andet sted, og der er smidt nogle penge ovenpå af julemanden, tænker jeg. Nu hopper vi lige rundt her, så ser vi, om vi kan finde gaverne af her. Jo, det er så tom en etage, det her. Ej, det går ind i mit hjerte. Okay, der er heller ingen gave her, eller var der? Var der gave herovre? Nej, det var der ikke. Og jeg synes ikke, jeg kan finde celebrity. Prøv lige at skrive i kommentarfeltet. Er det ikke ham derovre med hatten? Hallo, er du celebrity? Og jeg ved ikke, hvem du er, men jeg er kæmpe fan. Må jeg få et billede? Please, huge pet. Okay, han svarer ikke. Men det er godt kendte. Sådan er de. De er sådan lidt arrogante. Så kan man ikke få lov til at snakke med dem, fordi de er for vigtige, og alle folk vil snakke med dem. Der har der været nogle gaver. Prøv lige at se. Der. Og der. Altså, det er fedt, julemand. Men du må meget gerne, der må meget gerne være flere, der samler sig dernede. Det, som der skete, det var, at jeg stillede mig faktisk foran ham. Og så kunne han ikke bevæge sig. Og så skete det bare. Så blev han bare stående. Og jeg ved godt, at der er mange, der synes, det er træls, når der er fejl i et spil. Men lige sådan fejl her, er den ikke en lille smule lækker. Prøv lige at trykke på like-knappen og vise, hvor lækker det er. Jeg har jo set, hvor gode I er til at trykke på like-knappen. Nå. Okay, vi har vist været hele beduljen rundt her, har vi ikke? Det tror jeg. Vi hopper lige ned på første sal igen. 5.000 fra pengetræet. Og herovre, der går der 36 minutter, før vi kan få en kampagne. Og vi går lige over, så samler vi lige lidt. Ej, hvor er det lækkert, julemand. Du er simpelthen i sandhed en vaskeægte julemand, der bare kommer med gaver til mig. Det er simpelthen for lækkert. Nå, nu er det altså blevet tid til, at vi lige kigger på selve opdateringen. Velkommen til. Skal jeg lige stå i vejen for dig her også? Kan jeg ikke det? Hallo, jeg står i vejen for dig. Julemand, nej, jeg står i vejen for dig. Jeg står i vejen for dig. Hallo? Du kommer ikke forbi. Du kommer ikke forbi. Okay, han kan ikke lige gennem mig. Dumme svin. Okay, vi tager de her, og så skal jeg lige vise jer den opdatering, der er kommet. Okay, de bliver simpelthen også smidt herud. Det har jeg aldrig set før. Ved du hvad, chef? Du kan spise pizza og donuts, og du kan spise alt det, du har lyst til. Så ved du hvad, hop du bare ind, og så nyd det derinde, ikke? Nå, men som vi kan se, så er der sket noget helt nyt i verden her omkring. Der er direkte fra alle
hvad hedder det, restauranterne, der er direkte adgang ind til midten, hvis man står herude, hi Trash, hvis man står herude og får vasket sine tæer. Og så er der en ø med en masse sådan lækre blomster og træer hele vejen ind, til at man kan se, hvem er på leaderboardet. Og der kan man så se, at der er 139 millioner servings på leaderboardet, altså på toppen. Og, og 53 millioner, hvis du skal på top 10. Der er et stykke vej for mig, som har lige omkring 30.000 og sådan noget, den duer. Så, og hvem er overhovedet? Det er en, der hedder Calvin, som er top customer served på den her. Det er altså over 1 million. Han har altså 50 gange så lidt, som der skal til, bare for at komme på leaderboardet. Men, men det her, det er altså det, der er kommet i den nyeste opdatering. Og I har også mulighed for over i shoppen, der viste jeg lige noget af det, hvordan den er delt op, men også, at der er kommet nogle helt nye møbler. Så den er altså, det er fedt, at der er brugt tid på det her. Og hvorfor har Preston tid til at opdatere det her via Big Games, når han ikke har haft tid til at opdatere sådan noget som Pet Simulator? Helt ærligt, jeg ved det ikke. Men jeg ved, at der er mere end en udvikler på det her projekt, og det er så ham, David, som man skal følge på Twitter, sammen med, Build Into Games Twitter, hvis det er sådan, at man godt vil have ekstra XP. At den ikke virker, det er en helt anden snak, men det er David som kode. Okay, vi står lige vejen frem her. Kom så! Jeg står vejen! Ha, du kan ikke komme videre derfra! Vi tager bare dagens subscriber. Dagens subscriber i dag er Daily Facts! Fedt rim. Ja, og jeg håber da bestemt også, at jeg rammer 100k. Men skal vi ikke bare lige starte med at ramme de 25k? Det sker altså kun, hvis du lige trykker på subscribe-knappen. Og så hjælper det altid lige at trykke på like-knappen. Jeg så faktisk godt, at der er nogen af jer, der ikke har gjort det endnu. Så prøv lige at trykke på like-knappen. Sådan, se, du kan jo godt. Hvorfor skal jeg bede dig om det to gange? Ej, det er for langt ud. Når vi rammer 25.000, så rammer vi altså over og laver en 12 timers livestream. Og det var ren hygge, dengang vi lavede den 24 timers. Så må det ikke også, at det kan være ren hygge, når vi laver en 12 timers livestream. Og vi har rent faktisk også fået mulighed for at sove. Det kunne være mega nice. Så tryk lige på subscribe-knappen. Jeg glæder mig helt vildt til at se dig i næste video. Men indtil da, der synes jeg bare, du skal se en af de videoer, der kommer lige her.